Hej Rasmus. Hej. Vi står lige udenfor på terrassen. Hvad er klokken nu her? Den er 7:30. Oha. Torsdag morgen? Ja. Ja. Hvad lavede vi i går aftes? Vi spillede koncert. Okay. Hvor var det henne? Det var i det store telt. Okay. Var der mange mennesker? Ja, ikke mange. Ja. Det var godt. Ja. Hvad synes du om koncerten? Den var rigtig god. Det gik rigtig godt, synes jeg. Og vi spillede din nummer i et fratitude. Ja. Og det synes jeg også gik rigtig godt. Hvad tror du publikum synes om den? Jeg tror, de synes var rigtig god. Kunne man høre dem? Ja, det må man sige. Det var godt. Har det været en god tur indtil videre? Ja, det synes jeg. Ja. En masse spændende oplevelser. Ja. Det er godt. Kan du vinke hjem til Danmark? Hej Danmark.